Hej. Nu vil jeg vise, hvordan og hvorledes man sletter og opretter en Hotmail-adresse. Indbakke, det er min mail. Indbakke. Klikker herover, så har jeg de der forskellige konto. Jeg har Hotmail, jeg har Google Mail, og jeg har me.com. Nu vil jeg slette min Hotmail. Gør ind i systemindstillinger. Så vil jeg oprette en ny internetkonto. Hotmail. Væk med dig. Fjern fra alle. Det vil sige, at hvis du har mobil, en iPad eller iPhone, så vil det også blive slettet derfra. Men det betyder så ikke så meget. Dem senere, når du opretter en ny, så vil du få at vide over din iPhone og din iPad, at om du er interesseret i og vil have den konto igen. Du kan se, Hotmail den er væk herovre. Og som sagt, vi opretter en ny. Går du herover siden. Det kan tilføje en anden konto. Tilføj en e-mail-konto. Tryk på opret. Skriv din e-mailadresse. Og husk nu den rigtige kodeord. Så går den ud og registrerer ud på serveren. Se om den kan finde dig. Den vil så dukke op herovre. I vil også kunne se lige så snart den har fået den oprettet. Men som sagt, man kan højreklikke med musen. Så kan man simpelthen få vist info om en konto. Så nu har den fundet Hotmail herude. Og viser den også som værende inaktiv. Går det ud i. Der kan I se den her, den er som sagt oprettet her. Men den viser den som inaktiv her. Ind i mailen. Indstillinger. Går ned på Hotmail. Så står den der til at gøre den aktiv. Og så går vi her ud i avanceret. Det er flueben her. Den skal I få pillet fra. For det er et eller andet med, at der sker et eller andet ting, når den skal ud og lede efter en server. Og den siger, at den skal bevare de der automatiske kontoindstillinger. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder, når den skal ud og lede efter det ude på en server, men der går i hvert fald som regel altid ged i det, har jeg ladt mig fortælle. Nu kan I se, nu er den også aktiv, den her konto her. Men det er sådan, det skal gøres. Og server til udgående post SMTP. I kan altid, hvis I har en Google Mail, eller I har den her, så kan I altid, den der Hotmail, den kan I for eksempel bruge Gmail for eksempel, Google Mail. Hvis I bruger den, så den der Hotmail der, så ser den bare ud som om, at det er sendt fra et eller andet Google Mail server. Nu har jeg lavet om på den her, med de forskellige her. Hotmail. Væk med den. Går lige herop, og så trykker vi på arkivere.
Hvis du er i tvivl, hvis du har lavet et eller andet herinde, og du er i tvivl, så tryk på annulere, fordi så sker der ingenting. Så når du så, når nu lukker den igen, så arkiverer ikke, så vil du se, at den er, som den var før. Hotmail, ikke? Så kan du se, at den er stadigvæk med flueben. Men få den væk. Og ja, og der står, gør denne konto aktiv. Så kan I så selv finde ud af, hvordan og hvorledes det skal stå her, men det må I selv finde ud af. Men når jeg nu trykker på den her, så spørger den, om jeg vil gemme mine ændringer. Arkivere, ja, det vil jeg gerne, fordi så ved jeg i hvert fald, hvordan og hvorledes det fungerer. Men Google Mail, jamen, den kan åbenbart finde ud af det. Og ja, og Apples egen, den kan jeg selvfølgelig også. Men det er sådan, I sætter jeres Hotmail op. I kan også vælge højre klik med musen. Vis info om konto. Så kan I også se, om den har fundet den rigtige. Eller hvis det er den, I kender i forvejen, så ved I også, hvilke mapper der er i jeres Hotmail. Nu ser jeg, den har allerede fundet ud af, at der er sendt 12 beskeder derfra. Eller udkast. Men den her linje her, den vil så blive fyldt lidt op efterhånden, som så finder ud af, hvor meget post de egentlig har. Men det er bare det, jeg vil vise. Så jeg håber, at I finder ud af, hvordan og hvorledes I opretter og sletter. Så hvis I har problemer, slet den, opret en igen. Det skal lige siges i systemindstillinger. iCloud. Der har jeg jo så i den her mail her, hvis den ikke er sat til herude i jeres internetkonti, så kan I ikke modtage mail fra Micom, eller hvad det nu måtte være, iCloud. Så den skal I sætte til. Ja. Jeg håber, det lykkes for jer, så held og lykke. Indbakke, så kan man se.